Hej til vloggen. Vi er lige nået til... Hvordan er vi? Clint Møller? Clint Møller, campingplads. Og vi har fået vores hytte, det er nummer 14. Det er 6 mand, det er konge. Det er en kongetur, det her. Lige her bag os, der bor hobbitterne i deres tønder. Der er en tønde. Så har vi nået nummer 14. Så har vi hytten. Det er vores hjem i den næste uge, det her. Wow, det er lækkert. Okay. En hems. En hems, to lille toilet. Ah, det er klasse, det her. Det er ikke godt gå. Lille køkken. Nu mangler vi bare vejret. Yes. Og efter det, der bliver det. Spitsen klasse. Det er det, der er fedt. Det kan. Nu holdt solen derude et sted, og vi ruller hjem og tager lidt af det her sol. Aloha herfra. Aloha mahalo. Aloha mahalo. Orienteringsløb, paddleboard og undersøgelig mountainbike. Det er så fed dag. Vi har lige lavet en lækker spise her. Og spiser sammen med alle de andre. Ja, det er godt. Så det er status. Det er cykel. Ja, så er det blevet tirsdag. Og vi skal ned og samle noget skrald. Og have noget oplæg omkring affald i haven. Yes. Så det bliver spændende. Det er det, vi skal nu. Samme skrald, det er det, vi skal nu. Ja, det er det, vi har betalt 3800 for. Yes. Så det er ligesom allerede nu, at vores uge den piker, kan man sige. Lige her. Lige nu og lige her. Hvor vi skal samme skrald. Ja. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. I dag er det i dag er det fandme min fødselsdag. Og
Klokken den er kvart i 9 lige nu, lige lidt, så skal vi ud og lave wakeboarding, kabel, surf. Det er også ja. Og vi tager det sidste sted om 20 minutter, og det bliver pisse fedt i dag. Det er sags lige nu. Aloha. Så vi kommer ud til wakeboardbanen herude. Vi dresser op, alle tre. Ja. Det er banen, det her. Det er nok fedt, mand. Jeg elsker det her. Det er grande. Det spiller nok, det her. Hvad siger du, Karo? Ja, jeg kører 2 meter, og så sætter jeg lige 2 meter. Ja. Er det fint? Ja, det er fint. Jamen, nu sidder vi så hernede. Det er en konge i dag. Det er en kæmpe fødselsdag. Og vi har været ude på wakeboard, og nu sidder vi med den her udsigt til pizza. Det er Det er 10 ud af 10. Vi skal cykle nu. Det går bare en kongedag, vil jeg selv sige. Og nu skal vi ud og hit the trails. Ja, det bliver vanvittigt. Ja, vi står på Mountfrike nu. Her i sådan et vandet sø. Det er sådan et vandet, ja. Og klar til at rocke det røde track. Vi rocker det røde track. En time. Fuld gas. Det bliver pissegodt. Kongedag allerede nu. 2 tommel op. Vi har lige tilsnittet os en kasse øl og en fiskefjæs og en jægermejse. Jeg har simpelthen doneret en hel kasse øl, en fiskefjæs og en jægermejse, som sådan set bliver til os. Men jeg synes, det er en pissefed måde at skrive ugen af på. Ja, og endelig så vil lærerne også gerne drikke noget den her. Ja, og lærerne drikker også med os. Det er konge. Yes, hvor vi har det godt. Aloha. Vi snakkes i morgen, hvor vi skal til hjem, desværre. Men det har været kongen. Ja, det har været. Morgenvloggen. Hej, vloggen. Vi står her helt smadret i hytten. Klokken er lidt i 9. Og vi har lige ruttet op, sådan cirka. Vi kan se her nu. Vi kører, som vi skal. Vi skal sige farvel til en hytte, der egentlig har holdt os tør i lang tid nu. En hel uge.
Og det har vi været glade for. Så har vi hygget os. Og nu, jeg synes jeg, det er ærgerligt, men det har været konge. Virkelig fedt. Man kan lige se her, der er forsamlingshus. Det er derinde, det hele er sket. Meget af det er sket. Det har vi haft for os selv, det her hele ugen. Jeg tror, at vi lukker her, Ralle, og siger mange tak for en fed uge. Så tak for en fucking fed uge. Jeg vil ikke bytte nogen af de andre ture. Nej, det vil jeg heller ikke. Aldrig endnu. Heller ikke mig. Og det er ligesom, det er faktisk slutningen på vloggen, så. Ja. Men ja. Det er jo et fint nok sted at slutte. Det er et klassisk sted. Vi lukker os for. Tak for det. Tak for det. Og godt nytår.